Så er vi ved at være klar til at teste vores lille brændeovn inde i vores shelter, så udvendigt har vi skorstenen. Jeg har sat lidt vand klar, hvis der går ild i det. Det vil vi nødt til at risikere. Indvendigt ser det sådan her ud med varmeskjold og hul til skorstenen. Og jamen, så er det bare at prøve at tænde den nu, og så se, hvor den bliver varm henad. Temperaturen inde i shelteren den er 5,8 grader og 2,4 nede ved jorden. Så vi prøver at tænde. Vi giver lige fuld luft til at starte med og lukker det ud. Man kan i hvert fald se, at der er fin træk igennem skorstenen. Jeg tror nu, brændeovnen kører det cirka et par minutter, og røgen den stiger der stille og roligt ovenud, men der mangler så lige gnistfang. Det skal jeg nok få lavet. Man kan se her på hullet, der går ud, at det er en form for kalmerbrædder, jeg har lavet af, men det er jo bare hævlede brædder og robrædder. Så jeg har boret hullet ind her og sat en flade på udvendigt, men det giver så et lufthul herovre i siden. Og det hul, det gør faktisk, at træet rundt her, selvom skorstentræet er sindssygt varmt, det er helt koldt, fordi det giver et sug lige her omkring. Så den her, den er varm. Pladerne her, de er helt iskolde. Det er fordi, det er med huller i. Gamle plader op på arbejde. Fundet i container. Dejligt. Så jeg er ikke så bekymret for, at det skal blive varmt rundt om. Så lige luk. Det er sådan set det samme træ, som jeg puttede ind i for 10 minutter kvarter siden. Og man kan se, hvordan det vender og kører op igennem skorstenen nu. Og den plade der. Og så har jeg lagt en lille rist i bunden for at give noget mere luft under træet. Det er jeg ikke til at starte med, men det har jeg nu. Det er så også ud, at det virker, fordi der kunne i hvert fald ikke noget røg ud af brændeovnen. Det er dejligt. Ja, vores lille ovn, den buller bare afsted. Nu har den kørt cirka halv time, 3 kvarter. Og temperaturen den er i hvert fald stegen godt 10 grader, og der er en sindssygt god strålevarme ind i shelteren, og døren her, den står pivåben. Men pladerne her, de er faktisk stadigvæk kun, ja, det meste af det er koldt, og noget af det er kun håndlune. Hullet op, det er også stadigvæk koldt, så det må man sige, det er positivt. Så har brændeovnen kørt i over en time, og man kan prøve at se, at jeg har eksperimenteret lidt med indtræk og røg og det. Og den ryger faktisk ikke, fordi jeg har 2 spjæld på. En til luft, og en til at drosle skorstenen med. Og det ser da positivt nok ud. Man må sgu da indrømme, at det ser sgu da lidt hyggeligt ud det her, gør det ikke det? Så skal vi bare lige have ryddet op her og gjort brændeklar her. Det er nok med noget ekstra arbejde.